det er godt at være tilbage på. Hold lige på. Harry! Hvad så har du? Hvad så run? Man, du skal se en anden dag, jeg så Pamelamus i fjernsyn. Man er bare de sygeste. Du skulle da endelig blive en fed. Ja, man har vel lov at tage lidt på. Jeg har hørt, at når man bliver tyk, så bliver en pæk større, og så tænker jeg, må sgu hellere begynde. Man kan lige så godt begynde. Ja, vi har jo ikke den lille kæft, der er ordentligt. Jeg har jo ikke den lille gensjavret dernede. Det kan godt blive stiv. Ja. Den går igen. Ja. Nå, vi skal til team. Kom så, gutter. Ja, det er ikke. Ja. Jo, jeg tror ikke, det er godt. Vi kommer nu. Hvad fanden er det for det, vi laver? Ikke noget? Jamen, så det bare med. Hvad fanden på, at du skulle blive en tønder? Ja, har du godt siddet det fede, eller hvad? Kom lige over og vise deres svæveslægs der. Yes. Limgardio Livio sauce. God damn. Wow. Hvem opfandt sovsen? Det gjorde søs. Nu. Nu. Helvede. Og nu. Sjovt, det kunne lade. Ja. Hagrid. Han må være i sin hytte. Hagrid. Hagrid! Satan, Hagrid. Hvad så, dit fulde svin? Ja. Vi kom til at trylle vores Snape. Og vi Det var sgu ikke så smart. Den her. Det er en discount, så det er sgu ikke så godt. Det skal jeg lige arbejde på. Så kontakter jeg lige. Vi skal bruge ham nu. Ja, men jeg finder nok ud af noget. Vi skal nu. Sauce Wingardium. Hvad er jeg? Du er i Hagrid. Besvigen. Nå, skal vi smutte? Hvor fanden har jeg lagt min hashpiv?